Goddag alle sammen, det er Nikolaj fra Lupinvej-podcasten. I denne video-thing-afsnit skal vi kigge på et nyt lille spil, indie-spil, horror-spil, der hedder Signalis. Lige går en gang tilbage, så kan man se den meget fine title screen. Når man kommer ind i spillet, så hvis man har spillet spil som for eksempel Metal Gear, så vil man nok kunne genkende meget af grafikken, fordi det har sådan lidt en PlayStation 1-æra top-down grafik. Og hvis man er fan af Silent Hill-spillene og Resident Evil, som jeg er, så vil man være meget glad, når man begynder at spille det her spil. Fordi det har rigtig meget atmosfære, det har rigtig meget af den type sådan start PlayStation 1, PlayStation 2 era og horror game. Og så selvfølgelig det fede ved det er, at det ikke bare er et spil, som ligesom bare prøver at mime. De gamle spil, det er helt sin egen vibe, det er helt sin egen stemning. Så jeg synes bare, vi skal prøve at komme ind i det. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at sidde og kommentere på det, fordi at meget af det er bare vibes. Jeg kan se, jeg er kommet cirka 2 timer og 27 minutter ind i det. Jeg vil ikke starte her, fordi at der er en del, der er blevet sådan spoilet, så vi starter fra starten af. Og så kan man ligesom følge med og se, hvad der sker. Fordi det er et spil, der bare skal... Det skal opleves. Jeg drikker lige noget vand. Så i spillet... Der spiller man som basically en robot-person, der hedder Alster. Og når man begynder at komme lidt længere ind i det, så vil man kunne måske sådan begynde at se, at hvad der egentlig foregår med navnene i spillet. Fordi de har alle sammen et fornavn, som er tysk, og så et efternavn, som er enten japansk eller kinesisk. Og meget af stilen i spillet, viben, der er i spillet, det er... sådan meget tysk industrial complex blandet med det her kinesiske, japanske sådan anime elementer. Så den ligesom i gode gamle survival horror spil, så vil der være en masse døre, du kan interagere med. Nogen kan åbne sig, så i det her spil så bliver det indikeret med rød, no entry. Og det, jeg har ikke oplevet, at det har været nogen, hvor at der har kunne komme, altså hvor de kunne reelt set åbne sig. Så jeg tror bare, at de er generelt bare lukkede. Og dem, der kan åbnes, de er vist med sådan en blå lille link. Jeg skal lige se, om jeg har på det tidspunkt har kortet. Ja, det kan I se her, så når man har, været interageret med, med dørene, så bliver de, markeret. På kortet, så man, det er forholdsvis, det er lidt ligesom i de nye Resident Evil spil, remakesen af 2'eren og 3'eren, hvor kortet bliver regelmæssigt opdateret, så man nemt kan følge med i, hvad hulningen man har lavet i spillet. En anden ting, jeg gerne lige vil vise, og jeg har slået det fra til det her video thing, fordi at det kan godt blive en lille smule aggressivt at se på, men det er CRT-mode. Så hvis man er vant til at sidde og spille på et... det står det. Der er en hel masse forskellige her. Hvis man har været vant til at sidde og spille spil på CRT-skærmen, så vil man måske kunne genkende sådan lidt af stilen. Og jeg synes også, det tilføjer, men jeg bare fordi, at YouTube har en rimelig aggressiv compression, så slår vi det lige... vi slår det lige fra os film grain. Mere så man kan se, hvad der egentlig foregår i spillet. Nu er der ikke kommet ind af. Så jeg elsker de her sådan... Spillet gør det her regelmæssigt, hvor det sådan går ind i sådan first person view, hvor at du kan navigere rundt i verden. Og lad os... Jeg trykker på de her forskellige ting for at se, hvad det egentlig gør. Og meget af spillet er meget bare at trykke på ting. Fordi ligesom i de gamle, hvad hedder det,
hvad hedder det, Resident Evil og Silent Hill-spil, det er bare at trykke, og så se, hvad der sker, agtigt. Det er også det, når folk de siger, at det er et survival horror-spil, det er sådan, jo, men hvilken æra er det? Fordi der er meget stor forskel på de forskellige æraer fra survival horror-spil. Der er dem der, hvor det bare er ren action, og så er der sådan meget minimal inventory, og så vil der være dem, hvor det er meget mere, hvad hedder det, det her, hvor det er sådan, det er meget minimalt alt sammen. Det er sådan, der er 6 inventory slots i spillet. Indtil videre, der hvor jeg er kommet til, der har det ikke været et problem endnu, men jeg kan allerede godt se, at det kunne blive lidt frustrerende, fordi at der har været nogle gange nu, hvor at jeg gerne bare vil have sådan 2 slots mere. Det her, de virker lige excessively komprimeret, end der godt er. Og der så I måske noget der på papiret eller på fotografiet, at der er måske en lille kode derpå. Og jeg ved, den skal vi måske bruge for et andet sted. Ja, det skal man jo. Så nu skal man bare finde ud af, hvor man skal bruge den hen. Og jeg synes bare, at den her start, den giver bare så god en... den giver en så god intro til spillet, fordi alting er funderet i... Hvordan vil verden reelt set fungere i det her spil i forhold til, at der er nogle meget bestemte game-mekanikker. Så for eksempel her, så introducerer de, repair logic modules, som er, medic kits, som der er i spillet. Det elsker bare den måde, at tingene bliver beskrevet på, og man får virkelig sådan en følelse af, at du er... Alting giver mening i den her verden. Også på en eller anden måde, det her underlige. Så er der det her, hvordan det egentlig fungerer. Altså sådan helt ned til sådan interface-delen. Men på en eller anden måde, så giver det egentlig meget god mening, fordi at du er også en robot. Jeg har lige fundet ud af, at man kan bevæge dem med D-padden. Sjovt nok. Men du er jo en robot i spillet, så det giver jo super god mening, at det er nok sådan, en robot vil interagere med sig selv. Jeg synes bare, det ser så godt ud. Det er jo super grynet og grumset at se på, men det har bare... Det har bare en vibe, jeg er helt vild med. Hvis du holder højre... bomber nede på controlleren, så løber karakteren. Så jeg har indtil videre ikke oplevet noget, hvor at jeg er gået sådan fuldt... Der var et enkelt puzzle, hvor jeg... Bare, jeg, sådan, jeg forstår ikke, hvad det er, jeg skal gøre her, men så lige pludselig gik det op for mig, og så sådan, det var det, jeg skulle gøre. Aufklarungsraum, står der, Versuch, Fedrose. Gestalt. Så i spillet, så var der være nogle af de her gestalt-personer, der går rundt, som er... semi-menneskepersoner, og du er sådan, du er straight up bare robot, i hvert fald indtil videre af, hvad det er, jeg har oplevet af spillet. Og det starter meget med, at du selvfølgelig bare udforsker, ser, hvad fanden der er, der foregår. Og det ser bare så godt ud. Altså det er virkelig good stuff, det her. Så jeg kan godt lide, at den ikke siger, hvad det her er, agtigt. Det er bare sådan, okay, så du kan trykke på det her. Og igen lidt i stil med de gamle spil, altså det der med, at du skal lige, you have to use your thinker. Og i det her tilfælde, der er det, og gå ind her og sige inspect. Og så, så er der en kode. Så vi siger... Bip, bup, bop, bip, op, bup, bop, bip. Jeg laver altid mine egne lydeffekter. De animationer der.
God damn. God damn. Altså, det der vand eller is, eller hvad det er, der lige sådan siver lidt ned. Good stuff. Lad os lige se audio. Lige skrue en lille smule mere op, så man kan høre. Vibration. Wow. Det er meget bra. Det var meget vibration. Oh. Apply. Og jeg synes igen også, jeg synes spillet introducerer meget godt igen sådan logikken, der er i spillet. Altså sådan, hvis du ikke har spillet den her type spil, hvis du har spillet den her type spil, så vil du først være sådan, åh, jeg skal selvfølgelig combine det her. Men når, hvis du ikke har spillet det, så er det er en god måde, at spillet introducerer det på, ved ikke at have for mange ting, der sker i starten af spillet. Så det er meget sådan, okay, stille og roligt, og du begynder også at lære sproget, som spillet gerne vil frem til. Der er også en ting, jeg sad sådan, der, igen, man ser det måske lidt her, men især der, hvor jeg er kommet til, så er det sådan, der er virkelig meget sådan Alien Isolation vibe også i spillet. Sådan, den der sådan mekaniske, store knapper og så videre over det hele, som jeg er meget stor fan af, når spil gør det rigtigt, eller når spil gør det godt. Så vi tager det her. Man se nogle af de her lidt mere japansk anime inspirerede små cutscenes der er der. Eller det er jo sådan en cutscene ind i en cutscene. Og spillet er lavet Rose Engine, og det er udgivet af Humble Bundle. Så hvis man går ind på Humble Bundle, så kan man sikkert få det i sammen med en masse andre spil, eller jeg har ikke købt det, men jeg har set, man kan købe det ind på Steam til 20 euro. Men jeg har fået fat i det via Game Pass, hvor det også er. Bevæger os lidt fremad. Oh no. Det er Stanley Kubrick. Trods folk, hvis man kender til forskellige litterære værker, så vil man se et værk her lige om lidt, og så vil man vide, okay, det er i den her verden, sådan rent historiemæssigt, vi skal være i. Det ser så godt ud. Damn. Jeg elsker absolut alt ved viben i det her spil. So let's explore this hole. Mhm. Mm. Yup. Så det her, vi er med i en James Bond film. Og mere Superman. Og igen, jeg kan godt lide, at i nogle af de her sekvenser, når den hopper ind i det her first person view, at den tillader for at kunne kigge rundt. Det giver et eller andet. Så igen, det er et spil, hvor du skal klikke og udforske. Og så når man klikker på ham her, så vil man kunne forstå. Ah,
it's this way we're going. The King in Yellow. Og jeg vil ikke prøve at sidde og prøve at forklare, hvad The King in Yellow er. Det vil være dumt. Har I nogensinde prøvet at slå ind på sådan nogle underlige radiofrekvens-ting og bare høre sådan underlige gamle militær-signaler, sådan gamle underlige russiske kendte ting, der kører, hvor man bare sådan, fuck it. Det er så godt, det her. Prøv at se lige om lidt. Synkronicitat. Tæt eller tart. Jeg tog tysk i skole, men det er lang tid siden, jeg har brugt tysk til noget. Fed anime vibes også. Og der er hvad hedder det? Working Mirrors. Fucking nice. Jeg er bevidst meget vag omkring, hvad historien er i spillet, fordi at den er meget vag. Det er meget bare at udforske, og så begynde at fylde på og se, hvad der så sker. Det vigtigste er bare at vide, at man er en robot. Man er en replika af en eller anden art. That's kind of it. You've been selected. You've been selected or have been selected to be relocated to Eon to S23 Sierpinski, located online at the frontier of the solar system. S23 Sierpinski is the perfect place for a new beginning. Jeg elsker det der, du var det skrevet på. Det er så godt. Come work for the Empire as a protector about our ration sharing plan. Portion of your ration marks will be sent to a beneficiary of your choice. Ah! Yes. Let's pick up that reception. Okay, og så bliver vi introduceret til den næste dørmekanik, som er gul dør, som indikerer, at der skal bruges en lås. En nøgle. Så kan man komme ind igennem dem. Nogle af dem vil også være sådan, at du kan kun komme ind igennem fra den anden side af, osv. Alt det her er på ingen måde nyt til folk, som har været vant til at spille de her typer spil. Og så det her, hvor man også bliver sådan... Den der kamera kigger på en. Altid overrasket over, at personen ikke falder ned igennem med benene. It's locked and requires a key. Det er engang de regel, der er 6. Som er et eller andet med the rule of 6. Tror jeg nok. The rule of 6, ja. Hey. Jeg kunne huske et eller andet tysk. Og der er også fjender i spillet.
som er igen lidt i stil med, at jeg har ikke fundet nogen, som har været Resident Evil fjender i den forstand, at altså, der er ikke zombier, det er mere sådan over i de der, hvad hedder det, sygeplejerskerne fra Silent Hill. Måske mixet lidt med noget bevægelsen af zombier. Men det kan være, at vi når at se det. Vi får optaget lidt mere her. Det her er stadig den bedste, de her skærme. Er I klar? Jeg fik et gigachok her første gang. Men det er safe skærmen. Jeg elsker det. Det var... No running in the hallways. Kan jeg vide, hvad det betyder? Det betyder selvfølgelig, at hvis du løber meget i det her spil, så er der potentielt nogle fjender, der kan høre dig. Hvilket også er helt rigtigt. Fordi når de begynder at komme efter en, then you better run! Gestalt workers were sent to the mine below the facility. Bare en solid fucking start på sådan et her spil. Det er sådan, det er både sådan lidt vagt omkring alt, hvad der foregår, og historiemæssigt, og lidt af game-mekanikkerne og systemerne, men alligevel så synes jeg bare, at de introducerer det vildt godt. Sådan stille og roligt putter ting på. Det har altid været en af mine udfordringer med de her spil, at komme ind i dem, fordi at der er så mange ting, de gerne vil introducere, og det er sådan, jeg synes, det her spil gør det behageligt at komme ind i. Slap af musik. Går det helt amok? Og skal vi lige gøre det igen? Ja. Ja. Der er også nogle, der er nogle puzzles i spillet, som jeg har også hentet lidt af før. Der kan være lidt mindbenders. Men igen, det er jo en del af den. If I have an aperture card. Forvent ret meget af sådan noget, hvor at man bare virker sådan lidt forvirret omkring, hvad det er, man egentlig skal. Det er helt okay, fordi det er bare sådan, spillet nu fungerer. Så nu har vi fået Protector Key, og jeg er ret sikker på, at vi skal bruge den her. Ej, altså, det er slet ikke som om, jeg har spillet det her før. Så jeg ved ikke hvorfor, men jeg har brugt så lang tid på at finde ud af, hvad den der, det her fucking kabel var. Men jeg tror ikke, man kan interagere med det, så jeg ved rigtig, hvorfor det er der. Fordi det eneste, du får fat i, det er noget tekst. men jeg ved, hvad der er her. The gun. Og aperture keycard. Og igen, den her, den er også bare god, den måde, det bliver beskrevet på. Så sådan forklaringen. This reliable, versatile handgun is standard issue sidearm for Eon Protector Controller Staff. Og så er det sådan, ja, det er bare, det er godt, jeg elsker, når man bare føler, at man, især i sådan nogle her spil som mig, så meget atmosfæreagtigt, at det er en del, du er en del af verden. Alting giver mening i den her verden. Hvor man kan selvfølgelig inspekte, gå totalt Hideo Kojima on that shit. Og man skal huske at equip. Ja, så kan du ikke bruge den. Der er tank movements, men det er lidt mere, så jeg bevæger thumbsticken rundt, så I kan se, at man kan både lave
strafing, op og ned og så videre, og du kan dreje rundt på samme tid. Der er free aiming, eller i hvert fald sådan her free aiming, og der er en, jeg vil sige, en ret tilgivende auto-aim af en slags i spillet. Det hjælper en hel del. I hvert fald der, hvor jeg er lige pt. Der har man brug for det, tror jeg ikke, jeg kan. Nej. Så jeg skal opdage toppen. Jeg ved ikke, om I kan se dem. Ja, så den der. Altså, bad guy. Bump your ass. Og som man nok kan høre igen, hvis man har spillet Silent Hill-spillene, så vil man kunne høre en hel masse Akira Yamaoka musik i det her spil. Og det er sådan, de ligger ikke skjult på det, hvor de har deres deres inspirationer fra. Hvilket er ikke fair. Altså, det er kun nice. Det er kun nice gestalt. That's okay, I understand. Later, dude. Så bruger vores nyfundne kort her. High security wall safe number, numeric. Så noget med, at vi skal, der er en wall safe et eller andet sted her, som vi skal bruge en kode for at kunne komme ind i. Så jeg vil, et tip, jeg vil give det her spil, hvis du kommer til at spille det, det er, fordi at der er så lidt inventory, og fordi at der ikke er sådan et sted, hvor den laver resumé af de ting, du har der er et sted, du kan gå ind og se, hvad du har fundet, men det tager for lang tid at interagere med. Have en lille notepad og sidde med. Jeg har skrevet så mange notes, det jeg tror, jeg er oppe på sådan 5 sider af bare små notes af sådan interest ting og så videre, den koder og ting som jeg tror, at spillet gerne vil forklare mig. Som I måske så lige før, så da jeg skød den her with a crazy ting der. For at få dem til at ligge ned, så skal man lige hen og stomp dem. Senere i spillet bliver der introduceret nogle fire mechanics, og de hjælper helt klart på at få dem helt fjernet. Altså så de slet ikke kommer tilbage til livet, fordi at de her har en tendens til at, en meget irriterende tendens til at vågne lige pludselig, og så er man sådan lidt, the fuck's happening. Igen, det fede er bare sådan, hvad god level design struktur, altså er sådan det der med, at hvad der er lys, hvordan lys kan lede en hen til forskellige områder. Det er altid sådan den ting, når jeg sidder og spiller et spil, så er altid sådan, okay, hvordan ved jeg overhovedet, at jeg bevæger, altså hvordan ved jeg, at jeg bevæger mig hen det rigtige sted? Og det er altid noget i forhold til lys. Og i det her tilfælde, der skal man så lige bruge en kode, og det var 20 45 12. Hey. Lad os se, hvad der er herinde. Kan man trykke på den? Nej, det kan man ikke. Og det er altid smart lige at gå ned her i kortet. Så her, der kan I se de forskellige steder, hvor vi har været. Steder, vi ikke kan komme ind hen. Og steder, man har interageret med i en eller anden forstand. Jeg tror, det skal ligesom indikere, at der er bare noget hernede. Og det her, det er selvfølgelig safe game location.
repair patch. Og det er bare good old fashioned health kit. Og der er ammo, og det er, men altså, det er lækkert. Det er lækkert, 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 lækkert. Jo. Drop down. There's a hole in the ground. It looks like I can drop down safely. Okay, we got it. Let's do it. Yeah. Hold lige lyt til det soundtrack. Skal bare lige stå et øjeblik. Damn. Jeg har savnet sådan det her spil. Savnet. Hoi. Så den her er nok introduktionen til spillets første sådan større puzzle, som jeg vil ikke sige, at jeg kunne løse med det samme, fordi det kunne jeg ikke, fordi at jeg er åbenbart ikke særlig klog. Man skal lige sidde ordentligt her. Hvad hedder det? Men det er bare for at indikere, hvilken type puzzles, der kommer til at være i spillet. Så der er sådan en lille service hatch key her. Og som man kan se på elevator-tingen, så skal man have en bestemt kode, eller et kort for at komme ind. Og det har vi ikke lige nu. Så lad os gå ud igen. Så nu har vi vores lille service hatch key. Vibe i det her spil, altså. Wow, kom jeg lige lidt tæt på mikrofonen der. Der var så meget vibe i det, ikke? Jeg ved ikke. Det er sådan en, hvor jeg har lyst til at sige, vi mangler flere af den her type spil. Det sådan, nej. Det her, der er en grund til, at de kommer så sjældent, fordi det er svært at lave horrorspil, det er svært at lave spil generelt, men det er især svært at lave horrorspil, og det er svært at lave den her type. Kick them while they're down. Kick them while they're down. Det er sådan en eller anden Limp Bizkit sang eller sådan noget. Hvad hedder det? Det er svært at lave den her type spil. Det er svært at få dem gjort, at de føles rigtige. Føles gode, eller hvad man nu kalder det. Så det er godt, de kun kommer en gang imellem, fordi at det er heller ikke en genre, som, eller verden, som jeg vil have, der bliver bare ødelagt med det samme. Jeg ved ikke, hvad der er, jeg prøver at sige. Så, nu skal I se her. Fordi nu kommer der et puzzle, der fucking weirdede mig ud i så lang tid. Fordi det første, jeg tænkte her, okay, det er, jeg skal have fat i et eller andet, jeg skal have fat i nogle tubes, som skal plukke ind i det her, eller sådan noget. Det er sådan, nope, den går bare herhen. Så jeg tænkte, hvad fuck er det, man skal gøre her? Jeg trykkede på alle de forskellige ting, og det var sådan, okay, jeg kan se, jeg skal lave sådan en... Jeg skal lave en nøgle, der passer ind. Men hvad fanden er det, man gør det? Og så kan man trykke her, og jeg er sådan, okay, hvad gør det? Så kiggede jeg selvfølgelig op på lyset, og så kan man se, at man gør et eller andet mindre. Og så tænkte jeg, okay, skal man så... Hvad er det, man skal aligne med? Hvor er det, hvor er koden henne, basically? Hvor er den ting, man skal læse henne? Så hvis I lægger mærke til, når jeg trykker ned lige om lidt, så hold øje med den her streg her. Det her er også bare en lille hint til, hvis folk kommer til at spille det spil. Hold øje med den her streg hernede. Så vi har... Er den her nede? Lad os se her. Så den der, den er aligned.
den der, den skulle op. Så to aligned. Nå, skal lige have... Dødt. Se, om det virker. Så tæt på. Da. Det her, det fucking, det tog mig 30 minutter eller sådan noget for at løse første gang, jeg spillede det. Så det her, det er free, der I får. Det er value for your money at se de her video ting. Fordi det, I skal ikke igennem det her mareridt selv. Repair patches, de ligger sig bare ind i hinanden, så de fylder ikke ekstra. Så det, du har bare fire. Så man kan sige, på den måde, så har du et ret stort inventory i forhold til andre sådan horror inventory management spil, men der er stadig ikke meget. Du ser, nu er vi helt nede kun på to slots her og vores infamøse Screech save game. Storage, der er storage, så der er mulighed for at lægge ting væk, som man måske ikke lige har brug for. For eksempel det her kort, det har vi jo ikke brug for mere. Jeg vil ønske, der var måske, ligesom i Resident Evil 2 og 3 remaken, at der var mulighed for at discarde ting, som var blevet brugt, hvis man ikke havde lyst til at bruge for, at de var der længere. Men jeg kan godt forstå, at udviklerne måske ikke bare vil lave total replika af alle Resident Evil 2's funktioner. The box is locked. Så vi skal have en nøgle hertil. East Wing Key. Yeah, more ammo. Ja. Så den her ting, der kommer til at blive vigtig senere hen i spillet, det er, at på et tidspunkt, så bliver du introduceret til radiofrekvenser, og du får faktisk også en radio, hvor at du skal bruge, du skal søge efter forskellige frekvenser, hvor at de siger der for eksempel sådan vejropdateringer. Men i de vejropdateringer, der kan der for eksempel også være nogle koder, som bliver sagt til dig osv. Så alting er brugbart i spillet, hvilket er nice. Og det her, det er spillets melee-våben, som er sådan det er basically get out of jail free card. Når du bruger den, hvis du kan huske i Resident Evil spillene, så var der også en kniv, du kunne bruge en enkelt gang for at komme ud af sticky situations. Så kan se, den bliver equipped dernede til venstre. Og det er virkelig sådan en, gem dem så meget du kan, fordi du kommer til at få brug for dem senere hen i spillet. East Wing Key. Yes. Og jeg var bare her sådan, hvem er det, der gemmer sig bag toiletterne? Who's the toilet monster? Toilet monster. Toilet monster. Nå, okay. Og så er den selvfølgelig den sidste. Someone inside. I don't know. Jeg elsker det her spil. Jeg er ikke engang fucking gennemført det. Jeg er kun 2 timer ind i det her. Jeg er så blæst væk af det. Det er så imponerende. Som noget kan være. De her er... så hvis I... Igen, Resident Evil-ting. Hvis I kan huske Resident Evil, så var der både... herbs, som sådan healer en lille smule, og så var der bare sådan nogle sprays. Det her, det er basically bare det. Så den giver bare fuld liv. Nu kan I se, at vi næsten fyldt hele bundet op. Og det er her, hvor at du har, for eksempel, du har måske ikke lige brug for sprayen, så gå tilbage, få lagt det ind i kisten. Yada, yada, yada. Det er den type spil. Og hvis man ikke kan lide inventory management spil, så Jeg vil sige, at spillet gør måske ikke meget for at overtale dig til at kunne lide den her type spil, men det er også igen, det er et spil, der er lavet til en meget bestemt målgruppe, er nok min observation af spillet, hvilket jeg godt kan lide. Det er nice, at
tættere på. Ja. Så igen, jeg kan sådan set bare gå forbi monstret her. Jeg behøver ikke interagere med det. It's breathing. Og det vil være din bedste ting at gøre i det her spil, det er at konservere på ammunitionen. Fordi du har ikke meget af det. Selvom det ser ud som om, jeg samler meget op. Så de gange, du kan undgå at dræbe monstre, gør det. Alt det her, det er noget, I kan læse, når I kommer til at spille det. Jeg håber, I spiller det på en eller anden. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det. Jeg er jo ikke sponsoreret til at skulle gøre nogle af de her ting. Jeg gør det bare, fordi jeg synes, det er hyggeligt. Men jeg håber, I gør det, fordi damn, det er good shit. Gå fint forbi dig. Du er i gang med at lave mad, det kan jeg se. Der kan vi nok ikke komme forbi. Der er faktisk to af jer. Kick them while they're down. Kick them while they're down. Yeah. A little repair stuff. Repair patch. Endnu mere ammunition. Og det der med, at der er så meget ammunition, det er for at fool you into thinking that this is a safe place. It is not a safe place. Men ja, det er Signalis, basically. Et fantastisk spil, som hvis du har Game Pass, så er det gratis til dig, hvis man kan sige det sådan. Så har du næsten ikke nogen grund til ikke at spille det. Fordi det er fantastisk. Det var hende her, vi mødte i starten af spillet. Hun er herhenne. Storage. Tror nok. Måske var der ikke. Det kan jeg ikke huske. Men hun har i hvert fald gemt sig selv herinde. Jesus! Og igen, ja, det ser måske en lille smule lame ud, når jeg laver det der kick. Men hvis I går tilbage og kigger på Silent Hill-spillene og de første Resident Evil-spil, det er den vibe, det her spil går efter. Så. I kan fuck af med jeres... jeres whatever. For jeg I love this game. Jeg vil have flere spiller det. Det er fantastisk. Jeg skulle næsten... Skal jeg se, om jeg kan nå det? Jeg ved det ikke. Der er noget med nogle keys her, i hvert fald. Det er næsten lige før, at det er for meget at røbe. Det er en god ting, der sker, når man låser den ting op. Prøver lige at se, om vi kan nå det her. Så du, hvis de ikke ser dig, så kan du lave sådan et lille, easy attack, eller sådan et stealth attack af en eller anden art. Yes. Broken key. Okay, går vi væk her. Skal ikke have noget med dig at gøre. Og så boogier vi lige tilbage til den der box. Jeg tænker, så har jeg nemlig vist jer både sådan lidt af, hvordan viben er i spillet, og to af de sådan første sådan puzzle-dele af spillet. Jeg kan godt lide, at når man kommer ind i save-rummet, at den
husker det sidste, hvad hedder det, save file, man har, så man ikke starter herinde og potentielt kommer til at ødelægge den save file, du vil valge øv selvfølgelig. Så det er bare, that's just a good quality of life. Så vi har de her to keys, og dem combiner vi, så vi har the butterfly key. Hvis I kan huske, så var der noget herinde. Da. Mysterious artifact is placed in the box. Pick up the Blade of Eternity. Pick up Blade of Eternity. Så det var det her, jeg lige ville vise. Fordi jeg er ikke helt med på, hvad der foregår. Altså sådan, er det drømme? Er det, hvem er det, der du spiller som her? Og alle de der ting. Og det er bare, det ser bare nice ud. Det ser bare nice ud. Og så prøv at se de her vindueeffekterne. Fucking sweet det ser ud. Very sweet, very sweet. Og så er der den her herinde. 160. Viser jeg lige en af de andre mekanikker, som er radiofrekvenssystemet. Så den kan nå frekvenser på 50-250 kHz. Og så lader vi, hvordan det fungerer. Så hvis vi går ind her i vores... Og det er vitterligt. Fucking søge efter radiosignaler. Og jeg så, der var en eller anden, der hed derude, der stod, hvor der stod 160. Så det kan være, at vi skal bruge 160 til noget. Og så er vi tilbage her. Så det er Signalis, det er ude nu på Steam, på Xbox, på alle mulige. Jeg tror også, der er en Switch-version af spillet, hvad hedder det. Og det er good shit, og jeg kan varmt anbefale det. Hvis man godt kan lide horrorspil, hvis man godt kan lide især de lidt mere gamle horrorspil, som... Silent Hill og hvad hedder det, Resident Evil, så er det her, så kan det her varmt anbefales. Så imens I finder ud af, om I vil spille det her spil, så vil jeg gå ind og lytte til nogle radiofrekvenser. Se, hvad vi kan finde. Men indtil næste gang, så mit navn er Olof von Jensen, og I har set med på endnu et videothing afsnit. Tak fordi I ser med, det er dejligt. Og så ses vi bare næste gang. Hej hej!